Vi bringer en kort meddelelse. En mand er flygtet fra psykiatrisk afdeling og er nu på fri fod. Han blev sidst set i Randers iført en hvid kittel og med hvad der lignede en kæde i hånden. Manden er yderst uterrenelig og anses for at være meget farlig. Oplysninger om manden kan indberettes til Randers politi.